var det for noget, du har... Hvad var det så, du har smadret ned i... Mellem jer? Åh, oh, hvad? Hvad? Ja, hvad var det? No. Har I nogle gode råd til, hvad bil jeg skal gerne købe? Hvad bil man skal købe? Ja. Alt andet end fransk. GG, din stream er lige tændt. Ja, jeg har lige tændt den. Ja, jeg har lyd på. Anders! Hvor er I henne, drenge? Jeg er på vej ind i online. Tekniske problems. Det tager stadigvæk 3 år at lukke det spil her. Ja. Ja. Gift yourself something special with 20% off. Anders! Skal du med? Sidst jeg var inde, der brugte jeg ved ikke, hvor mange penge på at købe tøj til min dame. Så skulle streamen gerne være op og køre igen og det hele. Det er den også. Jamen, så slukker din computer. Ja, hvis den slukker igen, så wait quitter jeg godt nok. Fik de ret. Jeg fik lige blue screen of death. Han fik blå skærm og rød. Åh, du heldig! Du ramte mig ikke en eneste. Du er inde nu, Tobias. Hvad? Er du inde nu? Nej. Fuck, jeg tager langt. Hallo, prøv lige kom her herned. Kan du ikke lige samle mig op? Jeg skal lige have min limo. Jo. Hvis du ikke springer i luften. Hvad fanden skyder efter mig? Det er den der politimand der. Det er nærkamp. Det er dig, der har skyet efter mig. Nej, det er ham her. Hvor er du? Kom ind, for helvede. Ja. Ej, hvor det tager lang tid at load. Ja, det er helt vildt. Hvor skal vi hen? Hvor skal vi hen? Hvor skal vi hen? Ja, 2 sekunder. Jeg skal ikke ringe efter en striber. Fuck, jeg er en helikopter i røret. Vi er nødt til at skrive hen. Okay, vi skal ned til havnen. Ned til havnen. Hvad kører du egentlig i nu? Derhen. Venstre. Ja, men jeg skal lige have en ny helikopter. Den er ved at dø for mig. Hvad var det, du sagde, du kørte i? Aventis. Åh, han... 1,9 million. Hvad skal jeg købe? New vehicles available. Hvad skal du købe i dag? Tag en af de to her. Nu bare tag en. Vi skal skynde os. Det skal jeg købe. Sort by price. Og hell no, vi skal op i de dyre. Er du ikke købt ny bil? Var mig? Nej. Har du ikke købt Audi? Ikke ind i spillet, sgu da. Ja, men ind i spillet. Nå. Jo, jeg har købt ny bil. Vi skal derhen, hvor pil er. Kom det hele i orden med den? Ja, ja. Nå, nu kan du så bare se, nu der er en anden gæld på den. Er det? Nå, det er din gæld, eller hvad? Ja. Der, jeg fik et brev der. Jeg undrer mig lidt over, fordi der stod tænkrand, eller ikke tænkrand, der stod et eller andet retten. Og så undrer mig, skal jeg i retten nu? Så åbner jeg, så jeg skrætte den ikke lige. Åh, hold. Hallo? Har du ikke bare limo over det her? Åh, jeg har ikke lyst til at smide Kristoffer ind. Rigtig, hold din kæft. Hold din kæft, jeg er i vinget. Tak for lort! Åh, det var ikke dig, jeg skød efter. Hvad skal jeg købe for bil? Hvor meget du ramt? Hvor mange millioner har du? Out. Jeg har kun 1,9, men jeg kan se de der to, jeg gerne vil have til 2,5, lige så skal jeg have solgt en bil. Nå, jeg har kun 7. 7 millioner? Hvordan der skal limo der? Jeg prøver lige... Nej, så skal du se min garage og alt det lort, jeg har købt. Har du set de garage, jeg har? Jeg tror, jeg vil sælge nogle af dem nu. Det får jeg bare ikke så meget for. Hvad, har du spinnet op igen, eller? Ja. Okay. Jeg kan ikke komme ind i... Rektion, er du inde ved Martin også? Det tror jeg ikke. Jo. Nej, så er session, den er fuld, jeg kan ikke join jer. Der er kun en tur i, så burde du kunne. Hvad session er I inde i? Nej, det sgu da. En cirka. Men hvor mange er den din, synes jeg? Jamen, jeg er lige på vej ind i min egen igen. I kan bare join mig. Jeg kan ikke komme derind. Mange er inde. Jeg ved ikke, jeg kan ikke huske, hvad man ser. Tryk set. Ja, men så står der så ikke noget. Det er oppe i toppen. Nej. Tryk sæt igen. Jeg skal lige have fat Lester. Kom nu Lester, tag den telefon! Kom nu! Der står ikke noget!
Er du inden, altså er du på jorden og det hele? Ja. I kan bare join den, I kan sagtens være herinde. Ved jeg. Jeg har ikke så meget længere. Hvad? Fuck off. Der er en af mine GTA har været hacket på et tidspunkt, jeg har ikke så meget længere. Jeg har Nordfest. I er begge to invited. Så var lidt. Men jeg har Nordfest, det synes jeg også. Jeg skulle lige sige, hvad fanden var det? Jeg fik lige indkaldelse til syn. Seriøst? Skal du til syn? Ja. Hold. Jamen så kan du spørge med, selv. Med bilen, bilen eller hvad? Hvad? Ja, ved bilen. Jeg hvad? Kan jeg ikke prøve at join kan jeg ikke join jer? Ja? Du kan join mig? Du kan bare join os. Det kan jeg ikke. Så skal okay, jeg skrive. Nu er det der problem der igen. Hvis jeg joiner Christoffer, så mister jeg min aim. Din hvad? Mit aim. Der er jo aim assist på controller, jo. Og så skal vi join Tobias. Jamen hvis vi skulle spille minigame, er det ikke så bare en der finder, og så bare inviter? Jamen de, den der fandt i går, finder jeg jo bare igen. Jamen det var mig, det var selvfølgelig game, du kunne. Og vi skal have det der, hvor vi skal køre hinanden ud over platform og sådan noget. Jamen jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder. 94.000 får jeg for at sælge den. Jeg tror jeg lige, jeg beholder den. Jeg købte en bil til 1,9 millioner, så prøvede jeg på at sælge den, og så fik jeg kun 100.000 for den. Ja, det er sit jeres skøjet. Nej da, det er logik. Du kan køre den. Du kan køre den lige fra forhandleren hen til at sælge den, og så vil du få 10% for den. Hvad er det for en? Er der en, der laver et minigame? Jeg er lige oppe i luften, så skal lige hjem på sådan noget. I stedet heller ikke fikse det pisse lag AI, de har. Det der med, at det lagger nogle gange. Kan jeg være med til GTA? Du ansøger ham bare. Så ja. Så finder vi ud af det. Ansøg det navn. Ligger Tobi. Det står også i streamen. Det skulle vi gerne gøre. Ja, det står i i toppen af streamen, hvad I skal ansøge. Hvor er jeg snart en invite? Ja, klart, må jeg lige komme ind. Hvornår kommer der en invite? Ja, når hvornår I siger minigames, hvad er det så? Nå, der var ikke kraftede med her. Når I siger minigames, er det så sådan nogle custom baner, eller hvad? Ja. Og det er ikke sådan noget, hvor man skal skyde, det er sådan noget, hvor man skal køre rundt, eller... Man kan ikke join. Hvad? Nå, vi har heller ikke lavet noget endnu. Jeg skal nok invite dig. Du er online. Har I fået styr på det egentlig? Hvorfor noget? Jeg kom lige til at sige, jeg kom sgu lige i tanken, Ah, jeg kan sgu ikke lige helt vurdere det lige nu. Har du fornyet garage? Nej, der var ikke. Får man snart en invite? Nej, det er ikke lige åbent vinduet, Mads. Jamen, hvad hedder den der, Er det sådan noget racerløb, eller hvad er det? Jamen, det kan man bare være... minigame, halløj. Altså, hvor man skal skubbe hinanden ud over platformer og sådan noget. Så den sidste, der er tilbage på platformen, vinder. Hvem er det nu, den hedder? Kan Murphy, hun nå at være med? Ja, ja, I joiner bare. Det vil sige, hvis vi skal vente på, at de skal til at begynde at åbne spil. Ja. Jamen, de er lige nødvendigt, så fælder bare de tager game inden jo. Jeg har 2 minutter til at join, hvis der er. Ja. Vi er endnu at være med i det første. Så skal der sat mig gå rundt. Nu skal vi sige, der er... Ikke bare lige invitere mig efter den næste, for jeg skal ud og dreje en base. Jo. Ja, hvad hedder det, det der, man skal... Skubbe en anden over? Det må du vide. Spiller du GTA med G27? Det er fandme været svært. Nej, det gør jeg ikke. Ja, det kan du godt. Det er lige kommet i tanke om, vi kan spille. Det var det, der vi spillede i går. Ja, men det var det er jo bare det samme og det samme og det samme. Hvad er det der for noget? Nej, jeg har kun en jødekød tilbage. Og det er versus det, skal vi have mission måske. Hvad hedder I her? Jamen, er det ikke også nogen, der har lavet dem? Det er ikke Rockstar, der har lavet dem, er det det? Spørg mig ikke. Det er dig, der styr på det. Gik vi ud fra.
Hvor I ind i season? Det er, så længe du bare har ansøgt ham. Vi skal lige lave vores egen. Hun Murphy har han ikke. Så længe I har ansøgt ham, så kommer I med ind. Jo, Murphy hun har ansøgt mig, så skal jeg nok invite. Men vi spiller jo bare det som i går så, eller noget racing eller et eller andet. Det er sgu lige meget. Jeg skal lige finde den her på The Social Club. Ellers så kan I bare join mig, hvis det er. Jeg kan ikke join dig, jo. Hvad har du da? Det kan I se. Magic. Jeg kan ikke join dig, fordi vi ikke vinder. Inviter du snart? Jamen, går du bare rundt og lege? Jeg har invited dig. Tobi, hvad? Er jeg der også? Men kig! Clean player. Kan du ikke lide en igen, så? I skal lige huske at skrive, hvad I hedder, fordi hvis I ikke hedder det samme inde på Twitch, så er det lidt svært at finde ud af, hvad I er. Det er jo Raller.dk, eller Raller2.dk. Ja. Har du fået den? Ja. Så kan I andre også komme ind. Der står jeg lige skal ændre noget på min settings. Hvad går det her ud på? Ændrer det ikke. Jeg har ikke spillet det før. Et racerløb. Jeg er ikke vej dig. Murphy hunden. Du er godkendt. Jeg ved ikke, skal vi have traffic på? Eller heist. Vi går ind i noget custom games nu. Hvorfor er du ikke inde i online, Rexion? Nå, det bliver... Vi skal snart skynde jo, for jeg smutter på snart. Prøv bare lige at tage et game mod mig. Vi er 2, 3, 4. Du er ikke ind, Rexion? Jeg er lige ved at se, hvorfor går du ikke bare ind under Recently Played i stedet for? Jamen, jeg har jo ikke spillet den Recently, jo. Sådan er. Hvem er Rall og Gode K? Det er en fra streamen, ikke? Ja, okay. Og Murphy hunden er også. CHPO. Jeg ser håber på det, ja, det er mig. Jeg skal genstarte GTA Online for at finde den bane der. Nå, så bare kom ind til os, jo. Nej, det er mig. Hvad mangler vi? Hej, Mads Rally. Og pik også, du højere. Ja, det er ikke første to, hvis der er. Det er mig, der er Mads Rally. Ja, det har jeg regnet ud. Mads Rally. Kan ikke join race? Du er sgu derinde. Hvorfor kan han ikke join race? Hvad er ham? Hvad er problemet, Raller? Rolle. Prøv lige at invite ham igen, så. He's invited. Jeg lige skal spise min pizza. Jeg savner TeamSpeak. Hvorfor ikke TeamSpeak? Ralle, eller Raller, hvad er problemet? Hvem er med her, som ikke er med i samtalen? Murphy hunden. Og Raller DK. Nej, han er ikke inde endnu. Skal genstarte. Så må du genstarte og være med til den næste, så. Ja. Jamen så bare start, Kristoffer. Ja, bare start. Yes, sir! Den jeg ledte efter, det er den der, hvor du kører på sådan en bjerg på sådan noget vej, der er blevet lavet. Har I set den? Nej. Jeg synes bare ikke lige, at jeg gider løbe 13.000 maps igen. Ej, er det lige meget, hvad bil man har, eller hvad? Ja. Ja, det er den svære. Ja, det er også ja. Det er bedre... Jeg ved, at jeg har 1000 på mig selv.
Hold kæft, jeg har vundet mange forhold til hvad jeg har tabt. Det er så længe siden jeg har spillet det her, så I skal nok forvente, jeg er lort. Hvad er det? Hvad med min? Fuck, der er en, der lagger! Nej. Nå, han lagger! Fuck, du lagger, man! Prøv lige! Er du... Hvad laver du, man? Hvad vil... Ej, hvor du cancer kører bagved reaktion, så kommer jeg hen til skovehal, og så kører du ind i bagenden af mig. Men det tror jeg heller ikke, det var først, da jeg kørte ind i det, jeg troede det. For helvede, ham der kører i den grønne, han er da en idiot. Så kører du ind i mig. Det er ikke mig, jeg kører i sort. Hey. Oh. Jeg er anden bag, så vi giver dig nogen, der bliver med at køre ind i mig. Au. Hey. Nå, der er utrolig meget trafik. Nå, er du slået trafik til? Det skal du måske slå fra i næste. God aften, guys. God aften. Det gør det god aften til morgen. Oh, hvad siger du? Det gør det lige. Der er simpelthen mega meget trafik her, vil jeg lige sige. Du lader det samme, kunne jeg høre. Åh, for satan. Hvem placerede den mur her? Det ved jeg ikke. Jeg tror alle har kørt ind. Alle har kørt ind i den indtil videre. Nej, gul gjorde ikke. Jo, jeg gjorde også. Nej, den der har med gul. Den der, når du kommer hen over bakken, så flyver man ind i den. Ja, den der har en gul bil, gør ikke? Ja, jeg har ikke en gul bil, jeg har en sort. Du må være med. Sige, den der har en gul bil. Ja, mørke. Altså, jeg er helt bag, så I kan ikke se det. Men jeg kan lave alle de dumheder, jeg vil. Nej, fik jeg den ikke! Nej, du skal bare gå i din seng nu. Du blev smidt i seng for længe siden. Årh, oh, fuck, så rammer jeg en person, vi flytter for helvede! Er det for nogle tønder, der er her? Undskyld, gul! Årh, det var ondt, den der. Er I travlt derhen foran? Ja. Yep. Jeg har ikke. Jeg har de to sæt, derhen foran. Jeg er langt bagud, mand. Jeg kan godt mærke, at det ikke var den rigtige bil at tage det her. Fuck dig, mand. Hvad er med skub? Den er meget let. Ej, nej, Tobias! Ej, fuck dig, mand. Kør ordentligt. Kør ordentligt. Jeg skal bare vente her. Nej! Hvad laver du, Tobias? Du kan ikke bare skubbe mig herover. Du skal over i den side alligevel. Det kan jeg se. Ej, så er der collision, den der. Så er der bil der! Fuck, hvordan kan jeg komme på en tredje plads? Christoffer! Tak! Så giver jeg dig bare et free boost der. Hvad fanden sker der for det? Not today. Not today. Jeg vidste bare, der kommer bak. Stille! Ah, pis, jeg hamrer jo ind i den en gang til. Jeg kan ikke køre stærkere nu. Det er træls. Men dog gas for helvede. Hvor bliver jeg? Lige bag jer. Åh, hvorfor fuck har du også de her fucking personbiler med nu? Jeg var helt nede og ligge præcis bag, så kom jeg på 5., 4., 3., 2., 1. Ja, jeg fuck man, jeg Taylor helvedes det. Nej, nej, nu kommer jeg på en flere! Hvad flere laps? Hvem er det, der kørte den der sort bil? Hvem er det, jeg spektater, der gik kørt ind i bilen? Man, jeg blev, jeg blev for ivrig, og så gav jeg bare fuld smadret igennem det hele. Hvem er den, der kører Tron-bil? Det er Martin. Nej. I hvert fald en, der ikke kan finde ud af at køre, det er da helt sikkert. Den er meget let, den bil her. Den flyver bare. Ja. Det er virkelig den forkerte bil at tage den bane her, når man skal dreje så meget.
Det var også den, jeg havde. Kan du finde ud af at dreje med den? Ah, men jeg skal lige vente sig til hende. Jeg har spist alle mine småkager. Jeg har åbnet mig lidt over, at jeg ikke har taget hatteren. Ja, ja, fuck ham. Hen. Tak. Fuck, hun er grim hende der. Ej, jeg mistede $300. Jeg mistede 100. Jeg mistede 1000. Jeg mistede ingenting. Fuck, hvem går de til? Ingen. Fordi han vandt, ikke? Nej, du har ikke bettet, Christoffer. Hvorfor bettede I ikke alle sammen på mig? Så er I vundet. Ja. Fordi jeg lå ligesom på førstepladsen hele første runde. Ja. Hvad skal hvorfor vi? Tager vi? Random. Rally. Stunt. Den har ikke prøvet. Hvad for en? Freeway. Rally stunt. Nej, ikke den. Ja, rally ved. Stunt. Rally! Skal der have noget, når vi kan komme op i fart, altså? Ja. Og det der drejen der, det der pisse. Rally, det var ned ad Mount, hvad fuck den hedder? Mount Everest eller noget? Nej. For ja, det store bjerg i spillet. Traffic on. Nej, traffic off. Ja, really? Off. Off. Ja, traffic off, så vi kan komme op i noget fart. Den, det var da bare pisse i tænder. Super! Starter vi? Ja, den der gamle vi vist. Jeg var lige ved at invite en. Det var du held. Jamen så inviterer mig for helvede. Det var for sent. For fanden da. Jeg ved ikke hvad okay, min med. Supra, det er simpelthen en superbil. Oh, ej, ikke Supra, hvad hedder det? Ej, det var ikke den der, jeg skulle have. Den der. Jeg kører sgu da i Gallardo. Men jeg er altså rally. Åh, oh, jeg nåede lige at få min bil inden. Oh, jeg var gået for vild i dem der, for at se hvad der var. Ej, I ved hvad, hvilken der er min. Ron, du ikke den bil, jeg valgte. I ved hvilken en, der er min. Nej, det heller ikke det. Jeg tror, jeg kom til at gøre forkert. Jeg har sultan. Det er ikke så godt, jeg holder hårdest. Oh. Er det race, I skal have? Ja. Ren, der er god til det der. Ups. Oh! Sorry. Au! Hvem kan lige ind? Nej. Bare hende har kørt ind i mig, så lukkede jeg bare af. Ja, det kunne jeg godt. Tak. Tak. Oi! Oi, og lag os. Fuck, vi hvem skubbede mig af helvede til? Mig. Og så kommer den der bitte pissebil der. Ej, jeg lagger dig helt vildt den her bane her. Jeg har ikke mere. Hvorfor regner det, Christoffer? Det ved jeg ikke. Vent da. Åh, lag. Hvem gjorde det? Tobias! Hvad? Jeg er langt bagved. Fuck dig, Rikke. Mange tak for followingen. Sætter stor pris på dig. Velkommen til stream. Jeg kører en grøn. Kom væk, Tobias! Tobias! Gå nu væk! Nej, Tobias, det gør du ikke, det der! Åh, fuck lag. Hvorfor for lækker jeg engang imellem nu? Downloader du. Og gå efter Chris af banen. Hvem er det, der bruger min slingshot? Kør Chris af banen, bliver der skrevet. Åh, oh, for satan! Nej, fuck dig, Chris. Det var dig, der kørte ind i siden af mig. Nej, det var fandme ikke. Det var dig, der kørte ind foran mig. Hvem er det, der skriver, at jeg skal køre til banen? Det er Simon. Det er Simon. Mig. Mig. Hvem er det, en cool bil? Jeg giver to boost, det kan jeg ikke. Nej, han forsøgte at køre mig af vejen også. Nej, det kan du godt glemme det der, Martin. Pøvel. For helvede. Nu kommer jeg ikke. Ja! I'm a champion! Det var tæt på, at jeg lige fik... Hvis jeg lige fik din røv, så var du kørt af mig hen. Jamen, jeg har så til ingen hjælp. Meget godt. Jeg fik da i hvert fald ikke den sidste plads. Hej Mikkel Christinsen. Jo, finish. Christins.
Var det dig, Reaction? Hvad for noget? Var det dig? Sorry. Og hvad? Anden plads. Ja. Det var den der Sultan, jeg kørte i. Den går åbenbart ind, den går åbenbart ind som en super. Den er så hurtigt, den går ind som en super åbenbart. Nej. Hvorfor går min biler ikke ind under? Hvad hedder den? Kan tage custom cars af. Nej. Det er jo ligegyldigt. Hvis du har lyst til at køre i din egen, så er det jo... Det gør ikke nogen forskel. Kan ikke tage custom cars af? Det gør ingen forskel. Cars, er det det der med, at vi kan vælge de andre, eller hvad? Sun Trench. Det skal jo være sådan, at det er lige for alle sammen. Ja, men det gør ingen forskel. Det gør ingen forskel. Det er bare, hvordan bilen ser ud. Det gør ingen forskel. Så venter du lige med at starte. Jeg skal lige have en vejledet Nordfas. Næ. Go. Starter nu. Hold kæft. Vi starter om 3, 2, 1. Bye bye. Koster Miracles. Kom nu, Tobias. Er der flere, der skal være med, drenge? Ja, jeg venter på Tobias. Han gider invite mig. Jeg så må invitere den der anden en. Er der flere, der skal være med på streamen? Jeg har invited dem, der er online i hvert fald. Så kan I være med næste gang. Roller! Jeg går bare løs, så skal jeg genstarte mit spil. Hvad står du, Benjørn? Jeg synes, der gør altså en forskel, fordi den holder du selv top-tunet. Ja, men der er ingen forskel, når du sidder og spiller sådan her, fordi det vil være unfair. Og hvis du bare kører free mode, der er forskel, men der er ikke forskel inden, når du kører. Har I testet det, eller hvad? Det er ikke fair, altså. Det er ikke færdigt, at der har top-tunet bil, og du ikke har... Roller! Skal du være med? Det lyder stadigvæk, men jeg har kunne du ikke alligevel? Jamen, det gør ingen forskel, når du sidder og spiller stadigvæk. Er du inde? Ja, nu er jeg fast. Det vil jo ikke være fair, altså. Nej, det bliver ikke nok. Det vil ikke være fair, hvis du har top-tunet din bil for 500.000, altså. Men den anden en har en bil, der slet ikke har rørt det. Det vil jo ikke være fair, hvis de skal køre på hinanden. Nej. Det vil sige, at jeg kan ikke tage min Harley nu, eller? Jo. Nej, det kan jeg faktisk ikke. Nej, hvorfor du slår det fra igen? Det sagde de, så tager jeg bare en. Jeg vil køre på den. Hvad er for noget? Jeg vil være 69'er. Hvorfor har jeg ingen tøj på? Jeg kører i Elvis, kom så. Jeg må ikke få nogen Jeg må ikke få hjelm på. Nej, det må jeg heller ikke. Det vil jeg have. Nå, jeg vil også køre iført. Jeg kører iført under den helvedesmæssige. Det gør vi da, så Roller. Hvem har bettet på mig? Det har jeg. Jeg vil gerne have nogle gratis penge. Du skal bette, når vi kører raceløb. Jeg tror ikke, jeg kan få større dæk. Prøv lige se min udform her. Uniform. Jeg tror ikke, jeg kan få større dæk. Okay. Hiha! Åh, for helvede, hvordan fanden kom flyvende der? Undskyld. Hvorfor er I alle sammen så hurtigt? Øj, hvorfor kører jeg mig af? Der kom en mur. Hvorfor er I alle sammen så hurtigt? Vi lander fremad. Ja. Og hvorfor kører I mig? Hvorfor kører I hele tiden mig af banen? Der var bare flyve. Så sgu da ikke, der var et tønt. Hvorfor? Hej, Christoffer. Jeg landte næsten på dig, mand. Er det så nu, vi skal lave en salto baglands? Woohoo! Shit. Hvorfor, hvad skete der lige for dig, Tobias? Jeg synes, du gik langsomt. Vi skal ikke køre mig af banen! Hvorfor kan jeg ikke flyve særlig langt? Det ved jeg heller ikke. Det var fordi vi ramte ind i hinanden, Tobias. Lige inden. Nej, han gjorde det heller ikke før. Tobias, stejl! Bare stejl. Bare ikke lige der! Det var ikke godt, den der. Der røg lige op! Jeg røg lige op i luften! Jeg fløj af. Hvordan... man skulle have været af der! Nej. Jeg fløj lige op i luften. Det er ikke fair, det her! Nej, man skal dreje her! Nå, jeg rykker de to pladser op, det er bare at køre.
Jeg røg på 5. plads, men det er fordi, I skulle have været nede i hullet. Ja. Jeg troede sgu også, man skulle lande ved siden af. Ja, det indtil jeg landet i hullet. Det troede jeg nemlig også. Og jeg tror lige, jeg failede nemlig. Jeg kan fandme da ikke få større hjul på den motorcykel her. Jeg er ikke helt færdig, jeg er på 5. plads. Hvem er det, der er på 6. plads? Anders. Nej, jeg ligger første. Sådan er der. Er du klar til næste raller? Man kan sgu da ikke indhente hinanden her i, mand. Jo. Altså, jeg råder. Åh, der kom Tobias! Men du har også bare lagt min slipstrøm, jo. Er jeg nordfast? Tak, Taffer. Må se de bagdæk, jeg er på. Jeg er gæde på. Er det for, at du kan stå fast? Ja. Skal man lande ned i hullet? Ja. Ja. Ah. Skal man lande ned i hullet? Jamen, jeg er i tvivl, om man skal forsøge at stige ud på siden, eller man skal bare gå ned i hullet. Hvor er du henne? Ja! Første! Sådan. Fik du første? Det ved jeg ikke. Tredje. Åh, yeah. For satan! Jeg kan ikke se det nu. Kom nu, bliver du fandme en load! Kom nu! Jeg vil vide, om jeg går første! Hvordan fanden lader du ligge der? Hvorfor kan jeg ikke se? Nej! Første! Hvad har du? Hvad har du? 3, 4, 8... 3 minutter for 4 sekunder... 860. Jeg havde 3, 0, 5, 1. Ah. Du har ikke meget tøj over dig. Det sagde hun også i går. Vi skal lige huske at have raller med. Ja. Det var mange penge, du mistede, hva'? Nej, for det er en allerede. Hold nu kæft, mand. Jeg kom 12 sekunder der længe. Wow. Og jeg lagde lige med Nordfors. Åh, og hvor fanden faldt jeg også af den lorte sig? Der er det! Wow, hvorfor er det? Hvorfor er det, at der er alle de der baner, jeg godt vil snakke om, hvor du skal lave hvorfor alt. Hvorfor skal vi have? Den første. Først? Ja! Den første. Det var det ikke. Ved jeg ikke. Vi kan prøve med alle, I guess. Tag posten af, bare for lige at gøre det færre. Det har vi gjort. Seriøst, det betyder noget. Ja, det betyder noget. Det bliver unfair, fordi dem, der så har... Men det er jo taget af. Det blev taget af. Jeg har jo ikke en skid at sige. Jeg inviter lige Ralle. Han er ind. Ja, inviter lige Ralle. Han er ind. Han er ind. Ja. Hold nu kæft, yes, for helvede. Oh ja, non-stop pop, der er noget godt musik. Jeg har jo ikke musik på, fordi jeg livestreamer. Vi skal tage custom musik på. Åh, oh, for helvede, det er bare taget af. Jo, det er bare taget af. Nå, ja. Jeg tager bare den her. Nå, så er det nu, du skal bette på mig. Nå. Det er skidt. Ej, jeg har råd til at bette 1 million på mig selv. Du kan ikke bette så meget. Bette er da bare 1000. Er I klar til at få klø? Ja. Hvorfor er det, jeg skal starte forårs hele tiden? Første bane, der starter jeg da næsten af os. Der er ingen, der har taget lette biler, kan man se. Åh, oh, for satan, der kom biler op i af. Hvem er det der? Er det en stream, der er spectator eller hvad? Ja. Tror jeg. Ja. Åh, oh, shit! Åh, oh, tak for lort! Åh, der er en mur! Oi! Der fik den ud af her. Hvad skal vi? Det er godt det her, jeg kan ikke styre bilen! Åh, oh, shit! Woohoo! Åh, oh, hvad er det? Oh. Nej! Tobias! Den lille hårdere! Skal vi hente? Op igen? Ja, det er er det ikke noget med F, man skal holde inden, eller R, eller sådan noget lignende? F.
Det er ikke færdigt her nu, jeg er bare ræst. Du bier svært. Nej, jeg kan ikke lige vente på mig. Du kan bare hoppe på dig ind og køre galt. Nej, ikke vente på mig. Du bier svært, jeg gjorde dig. Du prøvede at skubbe mig ud. Nej. Jo, du gjorde. Det gør du alt, jeg står for. Jeg kunne ikke dreje. Hvad er det godt? Er det mig okay, Ras? Hey, Murphy hunden, gør du opføre dig ordentligt. Og så skal jeg fandme smadre dig. Åh, oh, der er meget at indhente her om bagfra. Woohoo! Jeg er sgu da den bagerste, så luk lige. Jeg er okay. Jeg har bare sjældent bedst. Kan du lade det, Martin? Og en anden... Hvorfor skal du op på Mount Chiliad igen? Der er så langt. Det er vi skal op til start på en eller anden måde. Hvorfor er der bowlingkugle hen over det hele? Eller bowlingkejler, undskyld. Det er en kæmpe høj nogen. Åh, oh, der var langt op. Jeg ved at indhente en eller anden, men hvem lagde en bowlingkejl ned foran mig? Tobias! Det var for ordentligt. Åh, oh, shit! Tobias, var det lige dig, der crashede der? Wow! Wow! Tak, Tobias! Det er dig, der... Nej! Åh, oh, det er den bane her, jeg har set så meget af. What? Hvorfor skal det gå så meget på den? Kommer du, Tobias? Ja, ja, lige om lidt. Mit kamera kan ikke kigge væk op ad! Man får meget fart på et tidspunkt. Åh, der er langt ned, der er langt ned! Yep. Der er langt ned! Der er fucking langt ned. Der er langt, mand! Åh. Oh. Jeg hader det her. Det hedder altid fast. Nå, hvem vandt? Der er jeg. Hvad var det, der kørte galt lige ned over på den der fald der? Fuck, der er altså mega langt ned. Fuck, det er den okay bane, den her. Den er sjov. Hvem er det, der røg i vand? Jeg rammer ved siden af! Nej! Wow! Åh, jeg nåede det alligevel. Jeg troede, du ville komme flyvende ind i den, Tobias, eller der. Ej, Tobias, du ødelagde det for mig. Det var ham førstepladsen. Nej, Roland! Nej! Jalla! Jeg fik min sjæl plads. Jeg ramte skævt. Og du var også trist, Tobias. Hold da kæft. Jeg fik nemlig den først. Du fik første, fordi Tobias han smed mig bare helvede til i starten. Ja, ja, ja. Du kunne lade være med at køre ind i mig der til sidst her. Til sidst? Den havde du fortjent. Kom ved siden af. Og så ligger du bag. Og det er Tobias. Drenge, jeg har lige vundet 1000 kroner. Det har jeg også. Der er 280 kroner, åbenbart alle sammen har bettet på den samme. Og jeg har bettet på mig selv, skulle jeg mene. Tobias han er så lige mistet penge. Ja. Bare nåede jeg ikke bettet mere end 400 på mig selv. Jeg vandt 280. Jeg bettede 1000. Åh, helvede retter. Jeg ramte skæv for den der skide målstreg der, så han landte lige ved siden af mig. Næste. Double loop. Ja. Har vi Rasmus med ind? Ja. Ja. Hvem er det, der begyndte at spectate? Skulle han ikke med ind? Jamen, det var ham, jeg spurgte om. Okay. Er det ikke Raller? Nej, det er Raller. Det er en anden en. Vi skal have Rasmus ind. Ja, det er ikke ham, der er der på chat. Ja, en vejler han lige. Han er ikke ind. Hvorfor skal man blive ved med at slå den? Han er gået offline. Han er gået offline. Kan han ikke ja, så kan han jo ikke se med. Eller spille med. Nej, hvis han er gået offline, så kan han spille. Han forstrøjede, at han skulle være med. Nordfast, du er langsom. Tak. Ja, ham der hunden der, han er også gået offline. Ja, du var ham. Ja. Han er kun level 19. Okay. Clean player. Ja, det er fordi, de ikke har dræbt nogen. Han har en KD på 0,21. Ej, hvad er det for nogle biler? Åh, hvad er det fint, der er ikke mange biler. Nej, nu tog vi det derfra. Nu har vi ikke brugt. Tobias, du skubber ikke til mig. Jeg har betting cash 13.000. Du skubber heller ikke til mig, så. Du kørte rent faktisk ind i mig deroppe. Eller kørte ind foran mig. Jeg kommer stille og roligt, så kører du ind foran mig, så er jeg næsten ved at vælge rundt. Jeg ved ikke, hvad der skete med dig, men det er ligegyldigt.
Okay, jeg er kommet til at bette pænt meget på en nu. Hvem? Ikke mig. Vi skulle da kun bette 1000. Ja, jeg kom til at bette lidt mere end 1000. Hvordan det? Hvordan fanden du? Det, jeg blev ved med at trykke på knappen. Nåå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  Så Tobias, det bare meget bedre par gange, eller hvad? Så siger alle det ild, der kan komme bag mig. Wow, hvem var det, der skubbede mig? Martin! Oh, fuck! Åh, hvad laver han så? Undskyld, han skulle dreje! Hvad hedder han med fjolen? Han går ind foran mig! Hvad er her? Fuck me! Hvem er det, der fik en slipstream, der fløj af helvede til? Hej! Hvad er der, Murphy? Åh, oh, shit. Jeg kan ikke se noget! Han kan jo ikke få. Det er farligt i det her. Ja, jeg kan heller ikke se en skid. Sådan her. Nej. Jeg har en eller anden slipstream bag mig, jeg ved ikke, hvem det er. Jeg kan ikke se noget! Det var da overhovedet ikke træls, jeg lige mistede førstepladsen på den der. Jep. Må jeg være? Oh! Vestergaard, selvfølgelig må du det. Selvfølgelig. Du skal bare lige have et navn. Du skal... Det står i toppen af streamen. Hey! Jeg røg. Nej, det kommer til at dreje ud over! Nej, det kommer til at dreje ud over banen! Nej! Fanden var det der lige... Jeg ved ikke, hvem jeg kørte bagved. Reaction! Jeg ved ikke, hvem jeg kørte bagved, og så drejede han rundt ind i loopen til. Hvordan resetter vi? F. Hold F inden. Wow! Ej, jeg røg på 7. plads. Fuck. Der var en eller anden, der skubbede mig, så jeg kørte sydland til den der ramme. Hvad er du kommet på 7. igen? 6. Førsteplads! Hvad der? Hey! Åh, det er heldigt, jeg nåede lige at tage en omgang herinde. Hvem var det, der kom flyvende derovre os alle sammen, hva'? Undskyld, Tobias. Hvad nu? Det ved jeg ikke. Vel reaktion. Hvem er førstepladsen, han der stod af? I løbet af med på streamen, ja, de fleste er i hvert fald. Ej! Christian! Christian! Hvad laver du? Jeg ramte væggen. Kanon, du er med næste, hvis du klarer det hele. Bare du husk at komme ind i spillet med det. Nej, det er Tobias. Husk at gå ind i spillet, så vi ikke skal sidde og vente 10 minutter. Hvem er det, der kører der? Hvis det er den bærer sig, så er det mig. Det er det ikke. Det er lidt foran mig. Oj. Hvad laver du, Christoffer? Den her, den har absolut ingen traction. Wow! Nej! Din fuck! For helvede, Anders! Nej, nu gjorde han. Selvfølgelig, det er altid dig. Jeg kan begynde at fornemme dig, jeg kan begynde at lukke blod. Vel, Martin? Det er ikke til en hende folk her i, mand. Jeg kan lige få sådan en bestyrke, der er. Jeg har lige noget, jeg skal bruge. Hey, jeg skal da ikke på sidste plads mere. Nej, jeg skal ikke på 5. plads. Jeg klager ikke, vil jeg bare læse. Hvem er det, der har første? Det har jeg. For helvede, Tobias! Ej, ja, helvede. Kunne du ikke have sagt det, så havde jeg smidt mit bud på dig? Kunne du ikke have sagt det? Kunne du ikke have sagt, at faktisk ikke kunne det her? Femteplads, hvad sker der, dreng? Jeg har femteplads! Sjetteplads! Ja, vi fucker lige lidt gang imellem. Hej, Tobias, du kører lige over mig. Tobias, han er langt foran.
Nej, nej. Det er fordi, de ikke har smadret hinanden konstant. Det er det, der gør det sjove ved det. De er først været mulighed for at skabe. Jeg venter bare. Åh, oh, det gør du! Det virker galt, det virker galt, det virker galt! Nej! Det er galt! Øj, øj, der er en, der kommer og skubber mig. Hvad skete der lige der? Jamen, der er Murphy, hun er, han skubber helt vildt. Det får de jo i vej, bror. Gør for langsomt. Og Tobias, du vinder nu. Gør det. Det gør du i hvert fald, du er den her snart målstregen. Ja, jeg godt mærke, at jeg ikke skal bet på ham der og... Anders igen. Ja. Jeg bare skulle på førstepladsen på et godt stykke. Ja, på et tidspunkt. Og så stak Tobias lige pludselig af. Og en eller anden, der valgte at skubbe mig sideland, så var ham. Det var Christoffer, der lige valgte at køre mig ind i siden. Nej, det var det ikke. Du valgte at smadre mig. Også det. Det er min anden plads, det er min anden plads, det er min anden plads, og bliver væk. Det var tæt på, han måtte twiste rundt med hunden, så jeg fik tredje pladsen. Er det så Rallo, der ligger på sidste plads? Det var tæt på. Nej, det er Martin, der ligger på sidste. Nej. Nej, jeg ligger sgu ikke på sidste. Nej, det er ret langt. Jeg er kun 6. Og det har han også med chef, for jeg skal køre bare af banen til start. Og jeg skal lige se, hvordan Nordfast han kører. Den måde, han lander på hele tiden, så kan jeg godt forstå, at han ligger bag os. Åh, helvede. Jeg fik femtepladsen. Vestergaard, det er dig, der hedder Sugar Daddy. Sugar Daddy. Sugar Daddy. Det er jeg sikker på, at han ikke er gammel nok til at hedde. Nej. 90, hvis han er på 90, så er han sgu da 26. Yeah. Der er han sgu snart 27. Tobias, der stod, du var junk. Var jeg junk? Der stod du på din trøje, junk. Nå. Så du har bare skal. Ja, det er ham. Mange penge, Tobias. Okay, det er ordentligt, jeg inviterer dig bare. Hva? Og en fan fik man. Du lige 10.000. Yay! Yeah. Der var ikke en eneste, der vandt noget i betting. Okay. Hvad skal vi? Hvor mange penge tabte du? Jeg står en tjek 2. Toren for helvede, drenge! Toren! Husk, jeg ikke koste den på. Hvem var det så, du fik tabt penge på? Rikken. Selvfølgelig. Jeg kom, ligesom ellers andre. Jeg kom til at bet 1.400 på ham. Rikshan, du skylder mange penge væk nu. Prøv at vende, jeg skal lige invite. Nordfast, ja. Eller Nordfast, han er kørt ind i mig, så jeg røg en på en 6. plads. Så han skal bare have et test. Du var på 6. plads, eller hvad? Nu er det med biler, nu vinder jeg igen. Men jeg kunne have kommet på 5. hvis han ikke havde kørt ind i mig. Ja, class, muscle. Skifter det, Rikshan. Jeg rørte dig knap nok. Jeg har kørt den galt lige før målstreg, der kunne have det mulighed for at indhente. Vi skal lige have inviteret Vestergaard, Sugar Daddy. Hvad var det her? Joining. Level 18. Hvis der er flere, der skal være med, så skal I lige sige til. Det skal være nu! Ja, så, ellers så kommer I med næste. Åh, okay, faktisk ved at være rimelig mange. Kan vi lige holde 2 minutters pause? Det er jo lidt for sent at sige det. Ej. Jeg havde lige trykket, da du sagde det. Kan vi lige holde 2? Jamen, jeg har lige trykket. Tobias, fungerer det der skide controller, du har der? Ja. Er det noget værd? Ja. Var det dyr? Hvad er det for noget? Ja. Hold mig fra den. Var den dyr? Ja. Ej, det er muskelbiler, vi kører. Fuck. Jeg ved, hvad for en jeg ikke skal tage, fordi så kommer jeg aldrig i mål. Den laver ikke andet drift. Jeg skal i hvert fald ikke bet på bet på Tobias. Ja, det gør jeg. Du får lige Fordi når der ikke er nogen, der kører i Tobias, så stikker han af for os andre. Jamen, man kan ikke bet mere end 1.000 på sig selv. Det er sgu da klart. Du får da heller ikke noget ud af bet på dig selv. Hvor har vi hvem? Man kan heller ikke bet mere end... Nej, man kan ikke bet mere end 1.000. På én. Ja, på én gang. Hvad fanden, jeg havde sgu skiftet farve på. Og jeg er bare den eneste, der har så... Hvem har den blå bil, der holder på anden? Ups. Ja, du kommer til at drift meget. Nej, jeg gør det. Åh, der er sådan en tassig muskelbil! Okay, farvel allesammen. Du er inden for good times, står der bag. Wow! Jeg kan ikke dreje! Fuck man, lad os sgu da være med at hamre ind i mig for helvede, man! Jeg kan heller ikke stå fast! Fucking møgluder! Hvem ligger på første? Hvad? Hvem ligger på første? Hvad blev I alle sammen af? Og jeg var bare lige bag!
var en, der valgte at køre ind i os alle sammen, som vi lagde op af buren træer. Anders! Jeg kan ikke dreje til gengæld, så I er hurtigt op. Jeg kan sgu heller ikke. Jeg kan fandme heller ikke dreje. Nu kører jeg muskaden hele tiden. Han hopper i luften. Øj, der var en kat ned her, mand. Der er langt ned. Oh, shit! Wow! Jeg kan ikke dreje! Så går sgu da væk for helvede, mand. Den kade, der valgte muskaden. Ja, jeg er ikke, når du skubber! Kan vi komme op og bakke? Jeg bakker bare. Nå, jeg kørte ind med dem. Jeg kørte ind med dem flyvehoppene. Jeg kan ikke komme op! Hvorfor skal I også blive ved med at stå ind i mig? Det har jeg kødt for det også. Jeg lå lige så fuck godt fra start, og så kører I bare ind i mig. Fuck den her, den kan ikke dreje, mand. Jeg skal ikke det. Ja, så skal jeg være glad for, at du ikke har den her. Nej! Læk. Så ved du, hvor meget jeg ikke kan dreje. Jeg kører lige ud over. Det er jo ikke unormalt. Tobias, så skal jeg spørge et bet på dig. Wow! Det var Martin. Der fik jeg lige et boost. Tak for det. Så fik du hvad? Jeg fik lige et boost fra en. Martin, hvad bil har du? En lortefarvet bil. Det passer, hvis der er godt til. Hvem er det, der er værd at køre ud over? Nej, jeg er den samme, er vi ikke det? Jo, den er pisseringe. Ja, den er vel overhovedet ikke drej. Den er overhovedet ikke drej. Ej, 7 laps. Ej, det mener I ikke, drenge. Vi kommer til at være her i dag. Nej! Jeg har fundet måde at snyde på. Var det godt? Ja, jeg fandt mig snyde på. Wow, Tobias, du mistede dit første plads. Ja. Martin, kør ikke al! Ja! Nej! What the fuck? Okay. Hvor kørte du ikke ned imellem? Kan man det? Ja. Ej! Husk, hvad det han gjorde før ved at overhale os. Wrong way! Nej! Hvem skubber lige mig ud over? Homo, man! For helvede! Jeg fik ikke waypointet dernede! Seriøst? Du er klamraller. Du er kraftedet med klamraller. Ej, du fik hvad du har deserved lige der, da. Skubber mig ud over. Okay, den muskler, den glider godt nok noget mere, end jeg lige havde fået regnet med. Ej, den kan ikke dreje! Det er da virkelig nogle lortebiler, I har valgt, mand. Kan du dreje? Nej. Kan du dreje? Jeg har mistet halvdelen af mit baghjul, så den kører og er heldig til. Hvordan kan du miste halvdelen af baghjulet? Den er så meget, meget skæv i hvert fald. Den er i hvert fald ikke helt normal. Den er roligt respawn at få repareret bilen. Jeg er langt bagud. Hvordan kan den sige clean lap, når jeg springer i luften fra en træk? Hvad hvis jeg lige lader dum så hop? Hvem er det, der har tredjepladsen? Godt, det er ikke mig, der har den bagerste. Ej, Sugar Daddy! Sugar Daddy! For helvede, Sugar Daddy, lad mig! Nej! Fast der går! Nu har jeg 7. fordi jeg mistet waypoint. What the fuck? Jeg har 6. Jeg har. Nej. Vi gjorde det samme. Vi mødes bare. Vi skal have den bane her igen. Hvad lavede den, Christoffer? Hold din mund. Jeg siger bare, pas på Raller. Han skubber dig ud over der. Jeg siger det bare. Han skubber dig ud over, hvis han kan komme til det. Hvem skubber ikke? Han er farlig. Ikke? Kan komme til det. Man kan så til gengæld ikke køre. Tobias, jeg giver dig godt råd drej her. Og holder hårdt i og farten. Ja. Du mister lidt fart ved at køre derovre. Hvad så hvis jeg prøver at køre det sådan her? Måske. Hvorfor skal der være sådan nogle skarpe sving? Jeg kan ikke dreje i dem! Hvorfor skal vi have sådan... Wow! Det er godt det her, Tobias. Du kender det. Nej! Jeg burde snart være god til at dreje til højre den her, med den vinkel i min dæk efterhånden ved at få sig. Jeg smelter du lige.
Hvad? Forsøg lige at kaste ud over banen. Jeg røg lige af helvede til, venter du lige? Jeg kan ikke drive den her, så den fortsætter bare straight ahead. Super. Wait for me! Nej, jeg æder bare mig meget til venstre. You're in for a good time, bird. Nej. Jeg vidste, jeg skulle have bettet på dildodrengen, eller hvad fanden han er. Dildodrengen. Sukkerdaddy, men hvad er forskellen? Sukkerfar. Tak. Fuck nu af med dig. Hvor mange laps skal vi lige køre? Hey! Stop. Syv. Ah, men jeg bliver ved med at køre ud over der, så vi er samme sted. For helvede! Farveler! Raller! Hvad var det? Min bil, den spawnede, så Raller, han blev lige gæstet. Ej, nu mangler jeg et waypoint igen. Hvor fanden mangler jeg det, ven? Det går ikke, at du snyder så. Så er Rektion en runde bagefter. Er det? Ja! Syvende plads! Ah, man. Nej, dit waypoint, det ryger man bare, men jeg har misset så mange gange hver gang næsten. Tak, Rektion. Nej, nu sidder jeg på hovedet. Jeg lå på hovedet. Wow. Skal vi ikke prøve at tage den her bane igen, og så med en... Hvordan ikke? Ja, med andre biler. Smart. Ja. Vi skal køre smart. Ja. Yeah. 5 ud af 7, dreng. Aller kom ind i suicide. Smadret lidt. Nå, hvis vi trykker replay, så kommer vi ikke ind i den her igen. Eller jo, det gør vi med det med muskelbiler. Jamen, så må vi bare lige tage en anden muskelbil ind, der er bedre. Jeg behøver ikke engang dreje. Jeg behøver ikke engang trykke på tastatur for at dreje. Den gør det sgu helt selv. Så ja, det gør min også til venstre. Min tager også konstant at dreje til venstre. Ja, hey, Christoffer. Hej, Tobias. Jeg tager ikke den her nede. Ej, for helvede. Rik, så du er sådan lidt ude af løbet. Kom, skynd dig, kom. Ja, jamen, kan du ikke lige stoppe Rektion lidt, så jeg kan få en slipstream? Rektion! Rektion, han er bagved. Han er helt bagved. Nej, han kører lige foran mig. Hvad fanden skulle det til for, Rektion? Det er så langt. Han er så langt bagefter. Ja, jeg har fandme, jeg har mistet det samme waypoint to gange i streg eller sådan noget. Ja, det er den der lige inden de der to flyver, hvor man kan køre mellem. Man flyver lige forbi den, eller? Jeg skal i hvert fald lige have en kort pause her, når vi er færdige. Er det drikke pause, eller hvad? Jeg skal pisse. Flyt dig, Rektion! Flyt dig! Rektion, flyt dig! Hvad? What the fuck? Så spawnede Christoffer igennem mig. Nej, jeg kører. Du er fløjt. Rektion, du er simpelthen bøs. Ej, du skal sgu ikke skubbe mig. Hvad fanden er det der? For satan, man havde nu længere så langt. Jeg gjorde ingenting, jeg kørte lige ud. Simpelthen, Rektion. Du kørte ikke lige ud. Rektion. Nå, jeg gjorde det sgu dig, der kørte ind i mig. Det er det, der kom der. Hold da kæft, det kan på første. Det ligger Sugardaddy på første. Så har du taget min tredje plads. Jeg ligger på anden, jeg har Sugardaddy foran. Ej, mine fætter var julen rundt. Hold op med det. Nej. Min bil, ikke? Den ligner faktisk en dåse mere. jeg fløj ud over! Den er simpelthen blevet trykket fra alle sider, den bil her. Alle hjulige vender mod hinanden. Hvad siger du, Christoffer? Tredje. Jeg har tredje, ja. Hvilken slags pause? Der er lige tissepause og drikkepause. Hvad er det, jeg har i røven? Det var da virkelig sted at have en. Det var du godt lige at have min røven. Raller, du er simpelthen bøs, du er. Der hammer han ind i mig. Fra siden. You have been lapped by Sugardaddy, piss. Men jeg fik er du også fået ham? Smadret ham for helvede. Han kører unfair kamp. Ja, men jeg skulle jo have en ny bil, så jeg bliver lige nødt til at køre ud over banen. Det var simpelthen så dårlig den bil, jeg lige har. Det mener også, jeg kan ikke bare køre ud over banen. Skal jeg køre ud over banen, eller hvad? Ja! For helvede, Murphy! Hvis du er af! Jeg er jo i mål nu! Nej! Nej! Han er i mål! Hvad? Nej! Roller, du er en homo, mand! Jeg har Murphy i røven! Jeg mangler kun én bane endnu, eller én runde endnu! Jeg har Murphy i røven, og nogen der vil have ham smadret! Ja. Hvad plads ligger han på? Ham Roller der, ham skal vi destroy i næste race!
Han laver ikke anden at hamre ind i mig. Jeg tager lige 5 til 10 minutter. Op i dig. 5 til 10? Så lang tid? Ja. 5 til 10 minutter. Hvad skal du? Jeg skal pisse. Okay. Der er vist mere end jeg er pisse ude på det toilet der. Jamen jeg skal også lige ud og ryge. Så tager telefonen ud og pisse. Hvor lang tids pause sagde du? 5 minutter. 5 til 10 minutter. Ej! Suck it, Nordfast! Kæft. NEJ! Ogne, hvem overhalede mig? Det var Anders. Det er så godt jeg, ud i den opfærd. Jeg går også lige på toilet. Når han er færdig, så vi kan vote. Så mange runder, og så DNF. Ja, fandme i den. Det er tredje gang i dag. Det er typisk det der. Ham der opfundet DNF, han skulle fandme skyes. Det er not finish. Så er du en DNF king? Ej, jeg mistede lige 1000. Ej. Jeg mistede 2. Hvem botede? Hvem smed 1000 på mig? Du sugar daddy fik 20k! Han fik 20! Han fik 20k! Shit, man! Nordfast dislike. Nå, hvad tager vi herind? Don't chill yet. Ej, ikke chill yet igen, den har vi jo prøvet. Ja, nej, den har vi ikke prøvet, den anden. Var det den samme? Nej, det var det ikke. Var det ja, det var den. Nå, 5 minutters pause. Ja. Ja, jeg går lige på toilet. Dem der skal med ind. At den der står oppe i toppen af streamen. Og så ser jeg op på spil. Vi har lige 5 minutters pause, så går vi i gang igen. Yeah. Kæft, Vestergaard. Kæft! Det kan du overhovedet ikke udtale om. Det er du overhovedet ikke bemyndt i sig selv. Vi har bare lige en 5 minutters pausen. Det var hallo. Ja, det var. Skal vi lige tage sammen med i 2 sekunder? Tag dig sammen. Når jeg laver, jeg sidder og venter på de andre, de kommer tilbage, sådan så vi kan komme ind og tage noget game mere. Ja. Hvad laver du nu fast? Skal vi se. Hvor har vi plussen? Den er der. Den er der plus.
Det var plussen. En plus der. Og hvor lang tid har I spillet i? Det ved jeg ikke. Prøv lige at skrive uptime, så får I det at se. Så ser jeg, hvor lang tid vi streamer, så hvor lang tid vi spiller. Udrupstegn, UP time. Så kom det vis. Guys. Ja? Jeg tror, min computer crasher igen. Hvorfor? Hvad er det? Jeg har lige fået en pop-up. Eller det er stream, der crasher nu. Det kan godt være, for stream den er frosset. Ja. Nej, det er fordi, jeg har minimeret spillet. Nå. Okay. Men stream den crasher nu.